Herover er godt. Herover er godt. Der lander ikke nogen herover. Her. Herover er godt. Det er stadig godt. Stadig godt herover. Så ser mange tilbage stadigvæk. Hallo, det er Gomgina her, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Roblox, hvor jeg håber, at jeres stemme synes fedt, for min den er rigtig, rigtig god. Og hvorfor skulle det ikke være det? I dag spiller vi Dungeon Master Christmas. Der står Christmas her. Det hedder Dungeon Master Christmas lige nu, og er et spil, hvor man skal igennem en masse minigames, og så er der en vanvittig vært, som vil prøve at gøre det svært for en. Ligesom da vi spillede Death Run. Det var awesome. Det tjekker vi ud i dag. Det er det, Gomgina. Kan man slå mus... Er vi i gang nu, eller? Der er noget, der tæller ned. Kan vi slå musikken fra på en eller anden måde? Kan vi ikke? Alright, ved du hvad? Så satser vi bare på, at vi kan bruge musikken. Vi satser bare på, at der ikke er copyright på musikken. Hurry up. Okay, så hernede er de i gang med et eller andet. Hvem er den crazy host nu? Kan vi se det? Er det ham der, der... Jeg ved ikke, om man kan skiftes til at være crazy host. Finish! Der er også noget med pets. Man kan have pets med, og man kan level sine pets op. Wow, wow, wow. Wow, wow. Hvorfor er det helt sløret nu? Blev jeg lige fuld der? Blev min karakter lige fuld der? Nej, okay. Here we go. Er vi klar? Nej. Okay, jeg tror, vi skal i gang nu. Game difficulty, gem machine. Det ved jeg ikke, hvad. Det skal vi ikke. Gem difficulty. Jeg vil i gang med et spil. Hvorfor? Til alle de andre spil heller ikke. Skal vi køre der? Skal vi køre? Okay, så her er der quests. Stort juletræ. Mega stort juletræ. Der er der ikke quest. Hvad kan vi her? Current quest voting. Vi kan vote på map nu. Vi tager det med jeg voter på den med slottet. Jeg voter på den med slottet. Tiden tikker ned. Jeg er klar. Mega klar. Så kører vi. Så er vi bare i gang. Jeg aner ikke, hvad vi skal. Det er første gang nu. Runaway parkour. Get to the end as fast as possible. 3, 2, 1, go. Okay. Så vi skal bare... Okay, den må man ikke hoppe på, eller hvad? Ej, det kunne jeg have sagt mig selv. Er vi allerede ude? Nej. Okay. Det kunne jeg have sagt mig selv. Det var dumt, det der, Kopkin. Det var virkelig dumt. Okay, jamen så, mens vi lige venter på, vi kan komme i gang igen. Så kan vi lige tjekke de andre ting ud. Der er den her over, der er quest, som virker rimelig cool. Man kan... Award for, skal jeg vælge nogle af dem, eller har jeg dem bare? Jeg tror måske bare, current quest, daily quest, claim. Sådan, 100 coins, easy peasy lemon squeezy. Okay, så hvis vi klarer nogle af de her. Hvis vi spiller 5 spil, får vi 250 coins. Hvis vi får 1000 experience for vores pet. Jeg har ikke noget pet. Har jeg det? Jeg ved godt, jeg tabte. Det var ikke min skyld. Det var min første gang. Det var min første gang. Jeg vil gå så langt som at sige, det tæller ikke. Det tæller ikke. Når det er første gang, så tæller det ikke, dudes. Er der nogen gave her? Hvor får jeg et pet hen? Hvad var det? Det var noget slik. Hvordan får jeg et pet? Pet står. Vi har kun 15 sekunder. Jeg skal have et pet. Vi skal skynde os at have et pet. Pets. Vi har 100 points. Vi kører en gul firkant. Vi kører en gul firkant. Yes. Pet. Sådan. Hvor er det hen? Hvor er mit pet? Nej. Hvad er det? Setting. Hvor er mit pet? Okay, hvad for en skal vi tage? Vi tager det med fistene. Den ser voldsomt ud. Hvordan får jeg mit pet frem? Jeg vil have mit pet frem. Hvad sker der? Vi har lige købt et pet. Okay, vi har en gul firkant nu, der er et pet. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde nu. Pick a door and hope you don't die. 3, fedt. 2, 1. Go. Grøn er min yndlingsfarve. Jeg bliver ved den grønne. Grøn er min yndlingsfarve. Do not, not touch doors when closed. Okay, alle sammen følger efter Gomgina. Det er en dårlig idé. Hvad nu, hvis vi alle sammen dør nu? Så får jeg skylden, eller? Nope. Der var ikke der døde. Hvad så nu? Jeg tager den grønne igen. Nej! Hvad skete der? Hvorfor var det ikke den grønne, der var god? Gem machine. Det er jo totalt random. Hvordan skal jeg vide? Vent lidt. Kan man se, hvad for nogen, der er dårlige? Jeg synes, jeg kan se det nu. Nej, se det. Det er bare random. Det er totalt random. Hurry up. Er det ikke? Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Okay, det var vi ikke så gode til. Lad os prøve at se, hvordan får mit pet frem. Pet, quest, bank, shop, mailbox. Hvorfor kommer den der hele tiden? Jeg vil have mit pet frem. You lose. Ja, det er jeg med på. Det er jeg med på at spille. Jeg gjorde mit bedste. Jeg gjorde mit bedste på at gætte døren. Og det var åbenbart ikke godt nok. Kunne ikke gøre for. Jeg havde lidt håbet, at man kunne være ham den sindssyge, som styrede spillet og besluttede, hvem der skulle dø og sådan noget. Men det ser ud som om, det er ham deroppe. Og det ser ud som om, det er ham deroppe.
Og det er ikke mig. Det jeg ville rigtig gerne have, det havde været mig. Det var det åbenbart ikke. Alright. Jeg er stadig... Vi er level 2. Vi er faktisk tæt på level 3 nu. Vi har 0 gems. Hvor er mit pet? Jeg købte et pet. Det alle ved, jeg købte et pet. Alle kunne se, jeg købte et pet. Settings. Rank passes, stats, bla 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 bla. Options. AFK. Bla bla bla. Music, bla bla. Nå, der kunne stå musik. Nu har vi musikken på. Nu kører musikken. Jeg håber, det fungerer. Okay. Oh look, new prisoner success with. Let's begin the crazy game. Der skulle også være bosser i det her spil. Hvad er det her? Er det så en boss nu, eller? Are you ready for this? Let the crazy game begin. Det ved jeg ikke, hvad det er. Det er formentlig ikke godt. Survive the crazy scientist from potions and electricity. 3, 2, 1, go. Okay, jeg kan ikke se noget for alt det der. Okay, vi nok flytter os fra den der. Oh no. Gjorde det. Oh nej. Jeg vil have mit pet. Hvorfor? Jeg vil have mit pet. Kan vi? Vi gjorde det. Vi er mega gode til det. Hvis der er noget, kom kinder god til, så er det op i jer. Der er død en til. Ses. Hvad så nu? Nej. Der er død en til. Væk fra mig. Ja! Kom kinder ved dig, tror jeg. Vi har ikke vundet nu, åbenbart. Det er formentlig ikke godt, det der. Nej. 8 sekunder tilbage. Kan vi klare den? Kan vi klare den? Jeg er den eneste, der er tilbage. 1. Finish! Vi gjorde det! Vi vandt et spil! Tror jeg. Vi er mere gode til det spil nu. Vi klarer hende af bosserne. You win! Nice! Fik vi 100 coins og 1000 experience. Nu er det 5 lige pludselig. Det var der ikke nogen af de andre, der havde set komme. Mega cool! Level 5, og vi har 133 coins. Hvordan går det med min quest? Kan jeg se det herovre? Vi kan se, hvor langt vi er nået. Hvis vi vinder 5 spil, får vi 500 coins. Hvis vi spiller 2 spil mere, så får vi 250 coins. Alright, det vil vi gerne i hvert fald. Gerne flere coins. Crazy conveyor. Det lyder sjovt. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvordan vi får min pet frem. Jeg købte et pet. Det er pet, jeg købte. Det er åbenbart. Det vil ikke være med. Det vil bare ikke være med. Det er virkelig godt skruet sammen, det spil. Survive a crazy conveyor and stay on it. Det lyder nemt. 3, 2, 1, go! Det lyder helt vildt nemt. Det gør vi da bare. Vi må nok ikke røre de der ting. Tror ikke, det er sådan noget med det? Og hvis man rører den der, så dør man. Han døde ham der. Hvorfor døde han? Det er et godt spørgsmål. Det er rigtig godt nej, vi skal herhen, eller? Okay. Det er ikke noget problem, det kan vi sagtens. Woohoo! Kom igen, er mega god til der. Hvorfor dør alle de andre? Vi er kun 4 tilbage nu, eller sådan noget. Vi skal igennem der. Nej, siger han der. Klarede han den? Nej, han døde. Vi er ikke så mange tilbage nu. Okay. Der døde en til! Kan jeg se, det går stærkere. Konvejeren løber hurtigere og hurtigere nu. Nu kan vi ikke slippe W. Vi må ikke slippe W nu, så dør vi i hvert fald. Nej. Nej, det går stærkere. Nu kan vi ikke holde den gående mere. Nu vil... 5 sekunder. Nej. Vi klarer den. Vi gjorde det igen. Vi er mega gode til det spil. You win. 50 coins. Hvorfor går den 50 coins? Jeg vil have flere coins. En bonus. Har vi fået nogen gems? Jeg vil have gems. Nej, vi har 0 gems. Kom kine og fisher level 5. Vi er allerede rimelig godt på vej. Okay, lad os prøve at se, hvad vi kører over i shoppen her for vores hårdt optjente coins. Crates can give you pets. Common crate. Jeg vil have sådan en her. Hvordan får sådan en her? Crates. Common crate. 50 Robux eller 1500 points. Det er mange points. Dem har vi slet ikke. Det har vi slet ikke nu. Hvad er det her? Vi har købt foder til vores pets. Hvad vil vi have for en her? Loch Ness Escape. Noget med en monster. Det vil vi gerne. Man kan købe foder til sine kæledyr. Giv mig den der. Han var lige ved. Han troede lige, han skulle have den om der. Det kan vi da altså ikke noget af. Run as fast as you can from the shark and get to the end.
Okay, nemt. 3, 2, 1, go! Tror jeg. Skal vi derover, eller? Huh! Der er den. Hvor er den der dumme hej hen? Åh, oh, nej. Hvad er det, det? Hvor er den der hej hen? Igen er jeg den eneste, der er tilbage. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Sådan den der. Woohoo! Åh, oh, det er vi gode til, der. Det er jo sådan en levende obby. Og hvis der er noget, kom gin er sindssygt god til, så er det obbyer. Det ved alle. Alle ved, kom gin er sindssygt til obbyer. Okay. Vent, vent, vent. Hegn er dernede. Det er hegn, det der. Åh, oh, åh. Oh. Sådan der. Kom herover. Okay, vi gør det. Vi gør det. Woohoo! I gør det. Tror jeg. Kom gin. Kom gin. Jeg burde jo være verdensmester i det her spil. Der er ikke nogen andre, der er tilbage. Jeg er den eneste, der klarer den. Jeg klarer den hver gang. Jeg er OP til at spille. Wee! Kom, Keen. Se mig, så altså. Se mig herovre. Se mig hernede. Vi gjorde det igen. Endnu en, vi var mega gode til. Coins, 50 coins. Jeg vil flere coins. Nu er vi level 6. Men nu har vi klaret en daily quest, har vi ikke? Vent. Quest. Har vi ikke klaret en? Jo, så vi har 480 coins nu. Så hvis vi spiller... Hvis vi spiller 10 spil nu, så får vi 500 coins. Hvis vi vinder 2 spil mere, så får vi også 500 coins. Vi skal i hvert fald have vundet 2 spil mere. Det skal vi se, han har sit pet. Level 32, Jesus Christ, du spiller det spil meget. Hvordan får man petet frem? How to get pet out, skriver vi. Sådan der, hvordan får man petet frem? Er der en inventory eller sådan noget sted? No, ikke det. Det er et godt spørgsmål. Okay, hvad for en vil vi have her? Foursquare, Pier Chaos. Det ved jeg ikke hvad. Den tager vi, den der. Den stemmer på den der. Game difficulty. Det er så nemt. Derfor jeg klarer den hver gang. Survive from the sharks and breaking tiles. Okay. Åh nej. Åh nej. Jeg kan ikke se noget for det der. Sådan. Så kører vi. Okay, så vi skal bare... Vi skal bare undgå de der falder ned på os. Ikke noget problem. Vi skal bare overleve 44 sekunder nu. Ikke noget problem. Herover er godt. Der lander ikke nogen herover. Herover er godt. Det er stadig godt. Stadig godt herover. Prøv at se, hvor mange der er tilbage stadigvæk. Den er helt vildt lem, den her. Den er helt vildt lem. Den kan man ikke dø til, den her. Det er fuldstændig umuligt at dø næsten i den her. Sådan nemt den. Okay, vi har den. 20 sekunder nu. Kom alle sammen, følg efter. Kom Keen ved, hvad han laver. Lander ikke her, vel? Nips. 10 sekunder tilbage. Kom alle sammen hernede i hjørnet. Hernede i hjørnet er der sikkert. Kom nu. Okay, ikke det hjørne. Sådan, vi gjorde det igen. Nu skal vi bare vinde 2 spil mere. Så får vi 500 coins mere. You win. Vi er jo mega gode til det her spil. Er vi allerede level 7? Altså, er der nogen, der har skrevet, hvordan jeg får mit pet out? Nej. Jeg ved ikke, hvordan jeg får mit pet ud. Menu. Pet store. Pet. Skal jeg trykke på noget der? Type. Jeg har købt den her. Har jeg ikke? Owned. Vent. Den er equip. Flipper. Kan jeg give et andet navn? Flipper. Undskyld. Hvad fanden vil vi have? Vi vil have Farmer Run. Det lyder mega fedt. Settings. No. Det var ikke det, jeg ville. Menu. Pet store. Owned. Kan vi... Insert name her. Nej! Det skal hedde Simba. Damn it. Okay, vi gør det bagefter. Vi kalder den Simba bagefter. Can you escape from the crazy farmer? Confirm. Simba, vi kører nu. Vi kører, Simba. Simba er med. Og Simba kan også stige level på en eller anden måde. Jeg ved ikke helt hvordan. Vi skal herop alle sammen. Vi følger pilen. Pilene ved altid hvor vi skal hen. Vi skal escape the crazy farmer. Hvis der er noget kom Gina er god til, så er det op i jer. Det tør siges. Op i jer klarer næsten altid i første forsøg. Og så, jeg går den her vej. Hvis du går den vej, så går jeg den her vej. Nej. Det er godt der. Vi skal der. Bunny hop. Vi gjorde det.
Vi gjorde det! Masha og Comkeen er mega gode til det spil! You win. Igen! Selvfølgelig gør det! Coins. Nu har vi 1080 coins! Og vi har vores pet ud, der hedder Simba. Så vi ikke prøve at se, om vi kan få et sejrpet? Ikke fordi Simba ikke er sej, men det er bare en gul klods. Det er bare en lille gul firkant. Det kunne være, der var et sejrpet. Lad os prøve at se her. Top wins. Hvad står vi her? Hvor ligger Comkeen hen? Jesus Christ! Der er en, der har spillet. Der er en, der har 4000 wins. Det lyder mærkeligt. Top level, level 122. Jesus Christ, det er den samme, der ligger øverst hele vejen. Kan se, oppe i Bandinubi. Det kan være, det er ham, der lavede spillet måske. Så den har 4000 wins. Åh nej, nu kommer der en boss mere. Release a boss. Okay, det var vi gode til sidst. Ikke den samme boss, vel? Det er en ny boss, det der. Det er en ny boss. Okay, er klar? Hope you're ready, survive my henchmen. Okay, det kan vi sagtens. Det kan vi sagtens. Prøv at se. Survive the crazy wizard from its fire magic. Så den har ildmagi. Kan I se noget? Hvis der er noget, jeg er god til, så er det at undgå deres ildmagi. Jeg kan ikke se noget, hvis du skal stå der, dumme mand. Sådan. Simba overleder os. Simba er kun level 0. Det er ikke nok, Simba. Det skal vi nok fikse. Vi skal nok gøre dig høj level. Hvor mange er vi tilbage? Okay, fire magic. Åh nej. Hvad sker der nu? Hvad sker der nu? Jeg er bange, når han laver den lyd. Åh nej. Ikke godt. Woohoo! Vi gjorde det. Gå væk. Jeg kan ikke se noget, når du er i vejen for mig. Der er død en der. Åh nej. Gå væk. Okay. Der er mange der. Oh god, jeg kan ikke... Jeg skynder mig alt ved at kaste spil. Lad os stå på. Der er kun mig og ham der tilbage. Oh Jesus Christ. Vi gjorde det igen. Vi klarede endnu en boss. Vi er mega gode til at spille. Oh baby. Level 8 allerede. Der er altså langt op til level 122, som er verdensrekorden. Men vi nærmer os. Ja, vi var ved at kigge på pets. Ikke også? Vi var ved at kigge på, at man kunne få et sejrpet. Fordi nu har vi alligevel 1380 coins. Det er mange penge. Vi kan købe pets. Ballonpet. Skal have en rød krabbe. Hvad er det? En blå fugl. En hvid kat! Den kører vi. Køber en hvid kat. Og så skal vi have snacks til den også. Hvad spiser små hvide katte? Chokolade. Pink crab apple. Den spiser der. Bye. Sådan. Vi stemmer for... Den har vi ikke prøvet. Okay. Vi skal lige have den nye pet ud. Menu. Pet. Owned. Hvidkat. Den skal hedde... Se nu der. Nej. Jump over spinner and try not... Okay, det klarer vi bagefter. Nu hedder den Al. Nej, hvad sker der her? Okay, jeg ser det. Den der kommer op, og så skal vi ikke... Se, nu dør jeg ham der. Døde han ikke? Nej. Hop! What? Det tæller ikke. Gør det? Nå, Simba er level 9. Okay, nu har vi tid til at få den anden kat ud. Den der, den hedder Al, det skal den ikke hedde. Jeg kalder den Ariel. Ligesom den med de elsmisse kat. Ariel, equip. Hvordan giver vi den snacks? Feed. Der. Feed. Så fik den experience points. Ja, det ved jeg godt. Jeg gjorde mit bedste spil. Det var åbenbart ikke godt nok. Det var den ikke glad med. Okay, hvad så nu? Se, nu har vi Ariel. Og det ligner også lidt Ariel, bortset fra dens røde øjne. Men den er... se, den blinker med øjnene. Den har en lille hale. Den har små ører. Den er mega sej. Den er cool. Okay, Dungeon Master. Hvad er det herovre? Vi har kun få sekunder. Hvad er det herovre? Jeg vil se, hvad det herovre er. Er det jul? Kan vi købe juleting? Christmas claim. Claim. Crap. Shark Attack. King Crazy. Har vi prøvet King Crazy? Jeg tror, vi prøvede King Crazy som den allerførste. Og jeg aner ikke, hvad jeg lavede, så vi døde. Vi prøver at stemme på den igen. Ja. Nu skal jeg efter, hvad det der? Claim. Kill everyone or run away from the king. Kill everyone. 3, 2, 1. Hvordan kan jeg gøre det?
Hvordan kan jeg dræbe folk? Jeg har ikke noget svær, har jeg? Næ. Okay, kom, vi kravler op her. Hvad skal vi her? Åh, nej, der er kongen. Åh, nej, nu kommer kongen her. Ariel, er du okay? Jeg hopper ned igen, det vil jeg ikke være med til det der. Kongen efter, kom igen. Dumme konge. Dumme konge. Ses. Åh, der, der. Det er ikke kongen, det der. Kan vi ikke komme ud herfra på en eller anden måde? Dumme konge er her, stadig herinde. Åh, nej. Hvor er han hen? Han er derovre. Jeg... Vi prøver at holde os på afstand. Du kan godt droppe det. Der er kun en kompkin tilbage af dig. Du kan godt droppe det. Der blev sagt nej. Vi skal bare overleve få sekunder nu. Der blev sagt nej, kongen. Dumme kongen. Dumme kongen. Du kan ikke få kompkin. Kompkin er for sej. Kompkin vinder igen. Det er vi gode til. Tak skal du have et spil. Det er jeg rigtig glad for. Woohoo! You win again. Alright. Vi er næsten level 9. Hvad kan vi gøre her? Game difficulty. Add gems to the machine to increase rewards during a boss, but it also increases difficulty. Jeg har 0 gems. Så kan jeg ikke gøre det sværere. Er der flere af de der candies? Der er en candy dernede. Kan vi nå den på 10 sekunder? Kan vi nå den ned? Ariel, kom, vi gør det nu. Vi kan godt nå den der candy, Ariel. Jeg ved ikke, hvad den gør. Skal have. Skal bare have. Alright, lad os lige tage et map mere. Jeg synes, vi skal tage en bane mere. Der må være en, vi ikke har prøvet. Host controls. Hvad er det? Den stemmer på. Den stemmer på, at nogle af de her gaver, der er til mig. Eller, ej, altså, den er til dig, den er stor gave. Prøv at se. Ej, okay. Hvad for en bliver det nu? Host controls survive on the plates that are controlled by the host. Det lyder umiddelbart svært. Okay, så kører vi, eller? Det tæller ikke. Det tæller ikke. Fordi at jeg havde ikke forstået det. Nu ved jeg det. Nu ved jeg det. Det vidste jeg vidste ikke. Jeg vidste ikke, hvordan man gjorde. Okay. Jeg forstår den nu. Den er ikke svær. Den er overhovedet ikke svær. Prøv at se. Jeg kunne bare ikke finde ud af det. Ariel, der var vi ikke særlig gode til. Du er allerede level 6, Ariel. Du er mega god. Så vi kan købe nogle flere snacks til dig, mens de spiller færdig. Kom, Ariel. Man kan købe snacks. Kan man købe snacks herinde måske? Pet store? Snacks. Hvad kunne du godt tænke dig, Ariel? 15.000. Den ene får du altså ikke, Ariel. Du får en red jelly shake. Den kommer du til at elske. Har vi minus 830 point? Har vi minus nu? Håber ikke, jeg gør det. Ja, køb vi to. Ja, får den her. Ariel, spis en mere. Spis en mere. Kan du ikke spise det? Ariel, skulle du ikke have en til, eller? Vent, vent. Und. Ariel, spis det. Sådan der, Ariel. Du skal have den der. You lose. Ja, det er jeg med på. Jeg gjorde, hvad jeg kunne. Jeg prøvede virkelig, hvad jeg kunne. Det var meget, meget svær bane, og den talte ikke. Den talte ikke. Okay, Ariel, du skal have den her snack her. Owned. Ariel. Snacks. Har du fået den nu, eller? Ariel. Hey, Ludvig. Godt at se dig. Jeg tror, han har... Jeg tror, Ariel har fået den. Hey. Han er fan. Hey, dude. Skriver hey, dude til Ludvig. Der er ikke talebobler. Hashtag, giv Kim Kien taleboblerne tilbage. Han har et fedt pet. Den er mega sej, den der. Det er sådan en flagermus af en eller anden art. Den hedder Chance. Okay. Okay, så vi tager et spil mere. Og det vinder vi selvfølgelig, fordi vi er awesome til at spille Dungeon Master Christmas. Det er faktisk rigtig godt der. Vi tager Farm Run, har vi prøvet. Vi har prøvet alle dem her. Så ved jeg ikke, hvad for skal vi stemme på... Vi prøver Runaway Parkour. Det var også en af de første, vi prøvede. Den prøver vi igen. Den har vi sikkert ikke vundet. Så det var den, vi ikke kunne finde ud af til at starte med. Men nu har Komkien luret lunden. Så nu kan vi godt. Nu er vi mega gode til den. As fast as possible. Vi kører bare. Sådan. Vi kører. Sådan. Sådan der. Woohoo! Har vi klaret den her? Nej. Ariel, vi kører nu. Jeg tror ikke, vi har klaret den her. Men det har vi lige om lidt. Fordi prøv at se, hvor gode vi er til det. Er det her, vi skal? Jeg tror ikke, det er der, vi skal. Det er det her, vi skal. Ingen ved det. Kom, vi skal den her vej. Jeg tror lige, vi fejlede den. Selvfølgelig gjorde vi ikke det. Kom, Kien vinder. Yes. Easy peasy.
Lemon Squeezy, you win! You win! Vi er mega gode til at spille. Men alright dudes, det her, det var Dungeon Master Christmas. Hvis I godt kunne lide spillet, godt kunne tænke jer at se mere af den her slags på kanalen, så kan I vise det super dem. Hvis I smider like til kommentarer og alt sådan noget, lige ned under. Tak fordi I så med. Jeg håber, I meget vil ses i næste afsnit.